et portræt af den samme person, som, som det andet billede, jeg også har med her. I virkeligheden hængte de to billeder sådan oprindeligt lidt sammen og fortæller også lidt den samme historie. Man kan jo godt lide ved billedet. Mm. Jeg kan godt lide hendes udtryk, fordi at det er ret tydeligt, at hun er opmærksom på, at hun bliver taget billeder af, og at hun viser, at hun måske ikke bryder sig videre lidt meget om det. Og det er ikke sådan et særligt sådan klassisk billede, men som vi vælger at bruge til noget. Måske lidt mere selvsigt. Er det altid den slags billeder, du tager? Kan du godt lide at tage billeder af folk, der ikke lige er blevet fotograferet? Nej, ikke egentlig. Det er ikke sådan et gennemgående tema. Hun kan også godt lide at blive taget billeder af. Hun er faktisk ikke så meget imod dig. Er der et billede her blandt de andre, som du synes, du rigtig godt kan lide? Et, du tænkte, det gad jeg godt at sige det her. Ja. Jeg kan ikke huske, hvor det er. Altså, jeg kommer altid til at blive sådan lidt interesseret i sådan en sammenhæng. Så de her tre, jeg synes, er nomineret helt godt sammen. Fordi de er hver sin stilart. Dem synes jeg er meget fede. Jeg synes, det der, det er ret flot. Især. Men måske i kraft af, at det står ved sådan de to andre.